Hvad tror I, der står her? 1000. Der står her 1000. Der står 8. Er det ikke morsomt? Se, det finurlige er, hvis der havde været titalsystem, så ville cifrene have været 1 år, 10 år, 100 og 1000 år. Og tallet ville være 1011. Men så nu har jeg skrevet det i et totalsystem, så derfor så står der 2 år og 1 år. Det er da morsomt, ikke sandt? Lad os nu se på additionsstykket. 1 og 0 er 1, 1 og 0 er 1, 1 og 1 skulle man tro for 2. Men det giver 0 plus en mente. Det der er det morsomt, ikke sandt? Og så er en mente, der falder herned i kassen, ikke sandt?